tidligere, der havde jeg meget vrede. Jeg følte mig utrolig vred på ham, fordi jeg følte, at han svigtede som far. Og jeg forstår mig selv. Jeg forstår godt, at jeg har været så vred, og jeg synes, det er rigtig dejligt, at jeg har sluppet det. Så der bliver plads til glæden og taknemmeligheden over, at han har været den far, han har været. På godt og ondt har han jo givet mig en masse gaver og en masse oplevelser og en masse indsigt i livet og indsigt i mennesker, fordi han var, som han var.